Den her video er en reklame for SteelSeries. Velkommen til. I dag skal vi unbox og teste den nye SteelSeries Prime Wireless Mus. Derudover har jeg også fået tilsendt et SteelSeries Actis Prime headset, som vi også skal have unboxet. Der er hvert link i beskrivelsen, hvor du kan finde en forhandler, der sælger den nye SteelSeries Prime Wireless Mus. Jeg glæder mig allerede sindssygt meget til at unbox de forskellige ting, og ikke mindst teste af inden i Fortnite. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere og støtte kommet til. Husk at bruge kodegoden J i itemshoppen, det vil gøre mig mega glad. Du har mulighed for selv at vinde en SteelSeries Prime Wireless Mus, men til den vi skal teste i dag. For at deltage i konkurrencen skal du gøre følgende. Som det første skal du subscribe til min YouTube kanal. Nummer 2, der skal du altså like og kommentere videoen. Nummer 3, der skal du følge min Instagram, som er goldenj_tv. Og så nummer 4, der skal du altså ind og følge SteelSeries Instagram. Og der er hvert link til den og min egen ned i beskrivelsen. Jeg trækker vinderen af musen i starten af næste uge og skriver til vinderen i kommentarfeltet. Så husk hold godt øje, om jeg skriver til din eller dig. Held og lykke til alle, som vil have deltaget. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal få unboxet musen, headsettet og ikke mindst få testet det af. Her har vi altså SteelSeries Prime Wireless Musen, og jeg kan meget godt lide emballagen, hvordan den er pakket ind. Lad os prøve at løfte toppen af, og der har vi den jo. Jeg kan meget godt lide, hvor clean den ser ud, det er fan af. Så kan vi lige løfte den ud af æsken og tage pappet af her. Hvis vi så tager et kig hele vejen rundt om musen, så ser den ja, sådan her ud, som I kan se. Materialet, den laves af, føles også super godt. Sammen med musen er der den her guide, så ligger der et kabel under den. Og det er til at lade musen op, for som sagt, så er det jo en trådløs mus. Og på en fuld opladning, der holder den altså 100 timer. Under den orange flap, der er de ting, som man skal bruge til at sætte ind i computeren. Selve musen vejer egentlig ikke så meget, når jeg løfter den op og ned. Den er i hvert fald lettere i forhold til min tidligere mus. Og så synes jeg også, den ligger rigtig godt i hånden, når jeg sådan kører den frem og tilbage. Og så har SteelSeries faktisk også samarbejdet med professionelle for at få formen og hvordan den føles helt i top. Jeg kan lige gennemgå knapperne på musen og lave en kliktest. Vi har højre klik. Så er der scroll wheel, som også kan trykkes ned. Venstre klik. Og så er der de her to knapper på siden af musen. Og de sidder faktisk virkelig godt placeret, og de er også solide at trykke ind på, hvilket jeg meget godt kan lide. Det var unboxing af SteelSeries Prime Wireless musen. Videre til Actis headsettet. Igen, der vil jeg bare lige sige, at det er virkelig fed emballage, altså indpakning, ligesom det var med musen. Og lad os se, hvad der gemmer sig indenunder. Der er lige noget plastik for at beskytte headsettet. Og her der har vi altså selve headsettet. Super fedt clean look igen, ligesom med musen. Jeg kan virkelig godt lide designet på det. Mikrofon headsettet kan du trække ud, bøje og dreje rundt, så den kan justeres lige hvor man gerne vil have den. Og når man ikke bruger den, kan man bare skubbe den tilbage igen. Bagpå der kan man mute for mikrofonen. Man kan også skrue op og ned for lyden. Det er meget fleksibel, og på toppen der er den her bløde elastik, som man får ikke ondt i hovedet, når man har det på i længere tid ad gangen. Ned i æsken er der guide headsettet, ledninger til at tilslutte det. Og så er der den her skumgummidut, som man kan sætte rundt om mikrofonen på en headset. Og der kan man igen selv vælge, om man vil have den på, eller man ikke vil have den på. Super fedt headset, og nu skal vi altså ind og få testet SteelSeries Prime Wireless Musen af i Fortnite. Og imens venter på at komme ind i spillet, så vil de ganske hurtigt gå over SteelSeries Software. Og som I kan se, der er allerede fundet vores mus, der er den her Prime Wireless mus. Og nedenunder står der meget strøm, når tilbage, og der er den stort set fuld opladt. Trykker vi ind, åbner den et nyt vindue. Og her kan man få lov til at konfigurere ens mus, lige som man har lyst til. Det første det er CPI, hvor hurtig musen er, eller langsom. Jo lavere tal, jo langsommere, jo hurtigere tal, jo højere. Der kan vælge alt mellem lige fra 100 til 18.000. Der er min på 1600. Ruller vi ned, så det næste vi har, det er acceleration og deceleration. Det vil sige, at sætter den her op, så når jeg flikker så til sidst, der vil musen kører dobbelt så hurtigt, og den nedunder, der er det modsatte. Så i starten, der er musen langsom, men begynder at flikke den hurtigt, så vil den gå op i normal tempo. Der har jeg dem helt ned, fordi det er det, jeg er vant til at spille med. Og nedunder den, der har vi pulling rate, der har jeg min på 1000, som er det højeste. Og det vil sige, at min mus er opdateret 1000 gange i sekundet. Går vi ind i den næste tab, som er farver, så trykker vi på hjulet. Så her, der kan vi vælge, hvordan den skal lyse, og ja, der er mange farver, men der er op til 16,8 millioner forskellige RGB-farver. Og der kan man igen bare trykke, så skifter den til den farve, og hvis man ikke kunne tænke sig den farve, så kan man bare køre den væk igen, og så fjerner man den. Så det var lige en hurtig guide til softwaren her, og nu er det altså bare ind og få testet musen af. Nu er vi altså i bussen, og som I kan se, der er altså de her handsker på, og det er intet at gøre med musen, det er bare fordi, når jeg sidder og holder om noget, som f.eks. en mus, så sammen med håndflader, det bliver sådan rimelig svedig, og så kan jeg bare overhovedet ikke holde fast. Og derfor der er altså ja, de her arbejdshandsker på, det er sådan noget gummi, så holder endnu bedre fast af musen. Og jeg tænker faktisk, at vi lander i Dirty Dogs, fordi så kan vi få en pump ret hurtigt. Og det er også første gang, jeg skal prøve en ja, trådløs mus. Så det bliver meget rart ikke at skal tænke på, at mit kabel det rammer et eller andet bagved. Og trådløs mus, de er altså lige så gode som kablet mus. Der er blevet testet og lavet rigtig mange tests med. Og der er to lander derinde, så lander vi altså herude. Der er ingen chest her. Eller hvad er der inde i bunden? Det håber jeg. Okay, der er en, der... Der er en, der lander her. Åh! Ja! Yeah. Jeg har bare en infantry, det eneste. Ej, der var en bue dernede. Okay, vi får lige poppet big shieldet. Nej.
Der er toer. Ja! Åh, han pikkede lige lidt for meget, der er ikke sådan væk bag sig. Det er godt nok ærgerligt at dø på den måde. Okay, der er en over mig. Yeah! Åh, meget snil. Ja! Yeah! Let's go! Og Skarn, der skal være med. Stormen kommer, og vi har bare ikke fundet nogen makeshift eller noget som helst, så vi... Ja, vi har en grøn tag. Det er det, vi har. Og så tager vi altså den her bil her, og så... Ja, så er det ind mod zonen, der er langt væk. Der lå lige et big shield. Og de switches, der er i musen, de kan holde til... Ja, det er garanteret til 100 millioner kliks. Prøv lige at overveje, hvor mange der er. Så kan jeg trykke sådan der 100 millioner gange. Det er fuldstændig vildt, at det er testet til så meget. Så er det nogle holdbare switches, må man sige. Der er faktisk nogen, der fighter derinde. Og ja, mit liv, det siger 25. Jeg er også 75 til, men vi skal prøve med medkit, inden vi fighter eller gør noget. Ja, det er jo min første gang, jeg prøver trådløs mus. Og jeg er vant til sådan at kunne høre kablet sådan ramme bordet. Eller hvis lige jeg skal flikke hen på en sådan hurtig gang, sådan whoopty. Så nogle gange, der kommer jeg til at ramme ledningen ind i et eller andet. Men det slipper man jo for, når man har trådløs. Og på en opladning, der er der altså 100 timer, den har. Og hvis den så begynder at løbe tør for strøm, så svarer et kvarters opladning, det giver altså 15 timers spil. Sådan der er altså også sådan rimelig hurtigt op, til at vi kan komme hen på dem med solen. Hvad siger den? Den er langt væk. Men hvis vi kan snige os op med uden til os, så kan vi lige nakke ham. Ah, jeg er nødt til at ramme ham lidt. Nej, jeg har ikke så mange mats. Han ramte hårdt. Ja! Yeah! What, at vi vinder den der? Nej, han havde. Jeg har mats nok. Puh, så er lige en pump til os. Nice. Jeg var klar på at dø der, men nej. Men ja, der rammer vi bare lige lidt flere skud, end han gjorde. Jeg tror stadig, vi skal op og have vores bil, så vi må hellere lige chokke op til den. Fordi zonen er som sagt pænt langt væk. Low fuel. Nej, så skal vi lige tanke den op. Og jeg er på kameraet her, der ser min arm en anelse bleg ud. Men altså fordi jeg solen kom frem, lige da jeg skulle i gang med at optage. Og der havde jeg indstillet kameraet alt sådan noget. Så ja, men I kan se musen. Det er det vigtigste. Der er 8 andre tilbage, og vi har nærmest ingen match. Så det kan godt være, at jeg lige skulle farme lidt. Og i den her mus her, der er også noget, der hedder tilt-tracking. Så hvis jeg kommer til at tilte musen sådan her, og så begynder at køre. Så tager den ikke sådan, ja, de bevægelser op. Så den prøver sådan at fjerne de bevægelser, man skal fjerne. Og nogle gange, når man skal have mere plads til musen. Så skal man sådan, ja, gøre sådan her med musen. Og sådan god til ikke at få alle de der uønskede bevægelser med. Nej, du blev snit. Kom så! Ja! endnu et kill. Minis. Ja, 6 minis. Let's go. Så vi minis og midkit, og vi popper altså lige derinde for de 20 AP. Og selve musen, den vejer heller ikke så meget, så det føles nærmest som ingenting. Og der er en der på broen. Der vil jeg gerne bue op til. Nej, lige har poppet 2 minis. 3, 2, 1. Yeah! Hvorfor er han derovre nu? Cracket! What? Lasered? Hvordan er det op? 3, 2, 1. Yeah! Ja da! Og Big Shield. Der sidder altså en helt derovre på toppen. Ham kunne vi måske prøve at flyve over til. Der mistede lidt. 150. Nej! Nej, det der fik der, det sad bare lige on point. Der er en deroppe, der lige er fløjet op. Ramt igen. Ramt hårdt. Ja! Du var lidt våget af mig bare lige at åbne op der. Men jeg tænkte, ved du hvad? Nu gør jeg det. Og vi er nede på, at der kun er én tilbage. Én enkelt tilbage. Og vi har jo bare alt. Vi har mats, vi har chokobo, vi har lilla pump, vi har guldskar. Hvor er den sidste henne? Vi kan også lige prøve, nu står vi lige af en boks. Bare lige for ikke at blive skudt. Men normale edits. Hold op. Scrollbilledet her, det... Jeg kan ikke se det. Det kan meget godt lide. Nu kommer der en storm. Altså ingen idé om, hvor den sidste er. Den er sikkert deromme bagved ved de der mure der. Nej, det er han. Okay. Arm cracket. Er vi klar? Yeah! 360! Nej. Og vi giver op. Yeah! Arm.
Oj, high ground. Ramt hårdt. Ye. Åh, oh, sick it win. Nej, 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 får du bare lige ud af luften. Øj. Og ja, hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give den et kæmpestort like. Og ellers så bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.